Godmorgen og velkommen til den her video, hvor det er, at I får lov at følge med i, hvad det er, vi egentlig går og laver rundt omkring her i Danish Goalkeeping. Lidt stille her pt, fordi folk er gået på ferie, og de forskellige klubber er begyndt at gå på ferie. Lige nu er klokken 5:30 om morgenen. Jeg er på vej ud til Lyngby for at have en træning sammen med Malte, der har haft et forløb igennem os her i 5 ugers tid. Men nu har vi sidste træning sammen i dag, så nu er det bare ude i morgenmyldertrafikken. Så vi er ankommet ud på banen, venter på at Malte dukker op. Den er lige lidt over 6 nu. Vi skal træne generelt redningsspil, en masse close range shots, og vi skal have noget reaktion. Så bare finjustere rundteknikken fuldstændigt. Så det bliver mega fedt. Håber bare at han gider at dukke op på et eller andet tidspunkt. Det skal nok blive pisse fint. Så blev vi færdige med træningen med Malte. Det var en fornøjelse. Kommet ind over en masse gode ting som det var, der havde det svært med, som han skal arbejde videre på. Fik nogle redskaber med til det. Succes. Så nu skal jeg lige hjem og have noget skifttøj, og så skal jeg sgu i fitten. Jeg vil smutte ned med tingene og komme videre. Så er jeg bare på træning og har været i bad. Jeg er på vej videre mod kontoret. Den er 9:30 nu. Det var meningen, at vi skulle ud og skyde noget content. Men det er lige fordi, at vejret er det bedste i hele verden. Nu må vi se, hvad det er, vi finder på. Men nu kører vi i hvert fald derud. Håber på, at trafikken er nogenlunde. Og så må vi jo se, hvad der sker. Så vi kommer ud på kontoret. Valdemar super frisk. Så det sådan set bare står på nu, det er at få besvaret nogle mails og få redigeret den her video. Og så er det sådan set bare at finde på nogle nye skøre idéer. Ja, så det er sådan set forholdsvis simpelt. Så ja. Så er klokken blevet 1. Valdemar har kørt her for et lille kvarters tid siden, og jeg er lige blevet færdig med mit projekt til hjemmesiden, hvor man kan gå ind og ansøge om at blive træner på camps, og generelt bare blive træner i Danish Goalkeeping. Så hvis man skulle have lyst til det, så kan man gøre det nu. Ellers er der ikke så meget andet på programmet for i dag. I morgen, onsdag, der er vi ikke på kontoret, så jeg tænker, at vi vender tilbage igen på torsdag, hvor at vi begge to er på kontoret. Højst sandsynligt skal lave noget content til DG, og hvor jeg har træning ude i Allerød. Så vi ses på torsdag. Godmorgen, så er det endelig blevet torsdag. Klokken er 8:30, og jeg skal til at køre ud mod kontoret. Træningen i Allerød er desværre blevet aflyst. Til gengæld så ser vejret ud til, at vi godt kan tage ud og få skudt det content, det var vi skulle i tirsdags til DG. Så jeg tænker, at I kommer med ud til det. Men først og fremmest skal jeg lige ned og finde en kop kaffe, fordi puha, det har jeg virkelig brug for i dag. Så har jeg været inde og få hentet min kaffe. Nu er jeg glad på vej ud mod kontoret. Jeg håber virkelig, at vi kan komme ud og få lavet det content til DG, som vi skulle i tirsdags. Det er noget content omkring vores sommercamps, der vi skal afholde rundt omkring her i Danmark. Så det håber jeg virkelig bliver til noget. Nu er vi i hvert fald på vej derud. Så er vi endelig kommet herud. Nu er det selvfølgelig begyndt at regne igen. Længe leve Danmark. Så lige pt. Tænker jeg bare, at jeg skal have besvaret de mails, der nu er kommet. Set om der er pakket nogle af de ordre. Og så venter vi bare på, at Valdemar han dukker op. Så må vi jo tage den derfra, hvad der skal ske i dag.
Good mornings. Vi er klar til en super lækker dag. Super lækker, super lækker. Det er frokost. Den The Strict Diet. Det begynder at regne her om en halvanden times tid. Valdemar skal lige have spist, og så skal vi lige have besvaret de sidste mails, og så kører vi mod Ølstykke og prøver at få lavet noget super lækker content. Ikke godt, Valde? Jo. Jo. Så er vi ankommet ude i Ølstykke, hvor vi forhåbentlig kan få lavet et eller andet form for content. I hvert fald. Hvor godt det bliver, det må vi jo se. Noget omkring vores camps. Måske også noget omkring akademiet. Bare generelt at finde ud af. Men får i hvert fald lige lov til at se, hvor lang tid det faktisk tager at lave sådan en video. Der er nogen der kløjs lidt i årene. Hvor lang tid det tager. Wow. Kan vi få en banger? Banger? Jeg ved ikke, om jeg gider for. Jeg mærker ikke, at varm. Lave sådan noget 2 dage, 4 træningspas, bare så få ord som muligt, så informativt som overhovedet muligt, ikke? Ja. Du skal ud og sælge husejk. Det tror jeg kunne være ret fedt. Så har vi fået skudt noget content. Det gik relativt smooth den her gang. Relativt smooth og forholdsvis hurtigt. I kan jo lige se lidt af det her. Det tror jeg godt, I kan. Ja. Det er Danish Goalkeeping Camps. Er det? Lyder det som noget for dig? Lyder det som noget for dig, så holder Danish Goalkeeping målmandscamps i uge 32. Kan du prøve, hvor det er, du ikke slutter sådan i uge 32? Lyder det som noget for dig, så holder Danish Goalkeeping målmandscamp i uge 32. Sådan der, eller bare? Du vender dig bare, Anders. Hvad skal jeg sige? Noget af den stil? Ja, vi tager den lige en gang til. Vores Vitao-handsker. Yes, hold der. Ja, det er ikke perfekt altid, men det er faktisk blevet super fint, så nu skal vi tilbage igen. Jeg kan også se, at der begynder at trænge en lille bitte smule op til, at der kommer et skyld om lidt. Så vi tager tilbage på kontoret, så tror jeg også, vi skal have noget frokost på et eller andet tidspunkt. Så kommer vi tilbage igen på kontoret. Jeg har fået redigeret den her video, og vi skal til at have noget frokost lige om 2. Klokken er 1:30, så det bliver nok det sidste for i dag. Og så har vi faktisk ikke mere kontor for den her uge. Jeg har træning i morgen ude i Hersted Øster. Det tænker jeg, at I godt kan komme med ud til. Ellers så tænker jeg, at vi bare holder for i dag, og så ses vi i morgen på et eller andet tidspunkt. Så er jeg på vej ud til Hersted Øster for at have en træning derude. Det bliver sindssygt fedt. Jeg har en lille smule travlt, så jeg skal skynde mig afsted. Så blev jeg færdig ude i Hersted Øster. Der blev ikke filmet så meget. Der var en masse, der lige skulle snakkes om, og vejret var heller ikke lige det bedste i hele verden. Det var sidste træning for den her uge, og det bringer også videoen her til sin ende. Det har været super spændende at have jer med ude. Håber også, at det har givet en lille bitte smule at se, hvad det er, vi egentlig går og laver sådan bag kulisserne. Tusind tak, fordi jeg ser med i den her video. Hvis det var, I kunne lide den, så husk at give den et like, og husk at subscribe. Følg med på kanalen for en masse nyt content. Hvis der I har nogle idéer til noget, der kan laves, så skriv det gerne ned i kommentaren, eller fang os inde på de sociale medier, hvor I også kan følge med. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses meget snart igen.